Morfemdeling af sammensatte navneord. Navneordet skoletaske er sat sammen med de to navneord skole og taske. Vi kalder dem også for rødmorfemer. Vi kan komme ekstra morfemer bag på ordet. For eksempel R, der betyder, at ordet er flertal, og en E, der betyder, at ordet er bestemt. Så skoletaskerne er altså et sammensat navneord i bestemt flertal. Tasketyv er sat sammen af de to navneord taske og tyv. Skolebus er navneordet skole og navneordet bus. Lommepenge er lomme og penge. Det er penge, vi giver børn, som de kan putte i lommen. Fritidsinteresse, fritid og interesse. Skibslæge, skib og læge, en læge på et skib. Her har vi bindebogstavet S, der binder de to ord sammen. Taske og tyv er rødmorfem. Vi kan også have sammensatte navneord, der er sat sammen af et udsagnsord og et navneord, her udsagnordet spis og navneordet bord. Venteværelse, udsagnordet vent og navneordet værelse, et værelse vi venter i. Løbesko, udsagnordet løb og navneordet sko. Og regn og maskine, en maskine vi regner med. Og her har vi bindebogstav E og to rødmorfemer. Sammensat navneord kan være sat sammen af et tillægsord og et navneord. Tillægsordet stor og navneordet søster i storesøster. Lillefinger, tillægsordet lille og finger, ældrebolig, tillægsordet ældre, navneordet bolig. Ungeklasse, ung og klasse. Og vi har her bindebogstavet E og de to rødmorfemer. Ostemad, hundemad, babymad. Ost og mad, hund og mad og baby og mad. Men hvad betyder det? En ostemad, det må være en mad med ost på, ja. Hundemad, er det så mad med hund på? Nej, det er maden hund spiser. Og babymad, er det mad med baby på? Nej, det er babymad.